Mit navn er Anders Øgaard. Jeg arbejder på Ilisimatusarfik, Grønlands Universitet, på Institut for Læring. Jeg arbejder med læreruddannelse og underviser i det pædagogiske fag og i historie- og samfundsfag. På baggrund af min PhD-afhandling om fjernundervisning i skolen i Grønland fra 2015, er jeg også ansat som forsker og foretager en række forskningsprojekter med fjernundervisning i grundskolen som omdrejningspunkt. Med min artikel Conventional Classroom Teaching Through ICT and Distance Teaching forsøger jeg at udvide forståelsen af, hvad fjernundervisning i grundskolen kan være. I artiklen præsenterer jeg et case-studie fra min PhD-afhandling. Et bærende perspektiv i afhandlingen er, hvorvidt fjernundervisning kan knyttes til progressiv pædagogisk udvikling. Grønland befinder sig i en emancipationsproces i forhold til landets historiske tilknytning til Danmark. I 2002 indførte landets politikere en skolelov, hvor læringsmålene blandt andet er selvstændig tænkning og kritisk stillingtagen, samt ansvarlighed og samarbejdsevne. De politiske målsætninger for udviklingen af folkeskolen stemmer fint overens med det normative grundlag, jeg som forsker arbejder ud fra. Case-studiet i artiklen handler om en kommunal løsning med at etablere professionel skolegang til børn i kommunens små bygder. Et par projektledere med teknisk baggrund satte i marts 2010 smartboards og kameraer op i bygdens skolebygning og installerede tilsvarende udstyr i en skole i Grønlands hovedstad Nuuk. Rutinerede uddannede skolelærere fra skolen i Nuuk blev tilknyttet, og eleverne mødte efterfølgende deres lærere på en storskærm bag katedret. I en årrække er al undervisning i bygdeskolens centrale fag efterfølgende foregået som fjernundervisning. Med fjernundervisningen lykkedes det kommunen at give bygdebørnene adgang til professionel skolegang. Men som jeg viser i min artikel, blev fjernundervisningen ikke anvendt til at arbejde med de progressive læringsmål formuleret i lovgivningen. Fjernundervisning i denne case blev anvendt til det modsatte, til solid etablering af konventionel skolegang. Analysearbejdet i min artikel har fokus på elevroller og lærerroller. Inspireret af Michel Foucaults magtbegreb, bruger jeg case-studiet til afslutningsvis at diskutere konventionelle og progressive muligheder med fjernundervisning. Case-studiet anvendes til at udfordre dominerende forventninger til, at fjernundervisning og digitale teknologier i sig selv rummer pædagogisk udvikling. I artiklen præsenterer jeg væsentlige dele af empirien i case-studiet, og jeg beskriver arbejdet med at indsamle empirien, og jeg giver en vurdering af kvaliteten af den empiri, som så ligger til grund for diskussioner og konklusioner. Jeg håber, mit bidrag kan finde anvendelse inden for anvendelsen af fjernundervisning med skoleelever. Jeg har også set fjernundervisning med skoleelever rumme på solide potentialer for progressiv pædagogisk udvikling. Men som jeg viser i artiklen, er der ikke garanti for, at potentialerne indfries. Fjernundervisning med avanceret IT-teknologi udnyttes, kan også anvendes til at tage et pædagogisk og didaktisk tilbageskridt for at indfri et ønske om at give alle børn adgang til professionel og legitim skolegang.